Er der ikke noget høj? Intet høj. Mål, ja, MPK. En kar. MPK en på sitet. Han har ramt for 61 på sitet. En highway. Han er med. Og ham der. Fuck, en highway. Damn, det var fræk, det der. Fed våben til Henrik, Sebastian. Jeg har. Nej, du har. Nu har du. Nej, du spotter sådan noget. Nej. Sebastian har dig. Oh, han er pushet rød. Nej, han Det er den sidste, Sebastian. Ja. Åh, nej. Han har 48 liv. Nice skud der, mand. Fucking wallhacker, mand.